Hej, jeg hedder Jonas, og jeg er 20-årig dreng, men det har jeg ikke altid været. Her kommer min historie. Her står jeg som Josefine i en alder af 15 år. Jeg var dengang i tvivl, om jeg var født i en rigtig krop, og det var jeg ikke. Mine veninder forstod ikke, hvorfor jeg ikke gik op i tøj og makeup mere. Jeg havde ikke længere den samme lyst til at kigge i pigeafdelingen. Jeg var meget mere interesseret i at kigge på drengetøj. Jeg følte mig udenfor, når mine veninder brugte tid på makeup og pigeting, når jeg meget hellere ville ud og spille fodbold med drengene fra klassen. Jeg begyndte at ændre min personlighed, og jeg begyndte også at se anderledes ud. Jeg valgte som det første at fortælle mine 2 bedste veninder, at jeg havde taget en beslutning om at skifte køn til den dreng, som jeg selv følte, at jeg var på vej til at blive. Jeg startede min udvikling ved selv at klippe mit hår. Jeg fik en følelse af glæde indeni. På den måde fandt jeg ud af, at jeg var seriøs omkring min transformation. Mine forældre betyder meget for mig, og det var derfor vigtigt, at de respekterede mit valg. Jeg var nødt til at fortælle det til dem. Jeg sagde det som det var, at jeg havde truffet min beslutning. Det ramte dem hårdt i starten, og det påvirkede mig. Men jeg havde taget min beslutning, og jeg ville opereres med det samme. Jeg følte mig tilpas i operationssengen og glædede mig til, at det var overstået. Nu er jeg endelig i den krop, jeg altid har ville være i, og jeg er rigtig glad for den person, jeg er i dag.